Velkommen til Aarhus, velkommen til PwC, velkommen til endnu en dag, hvor vi skal snakke om operations og operations consulting. Hvad sker der i vores virksomheder, og hvordan får vi dem optimeret, og hvad byder fremtiden på? Det er jo sådan, at vi har jo produceret industriel produktion i siden 1700-tallet, og det er ligesom om, der er nogle trends nu her omkring nogle nye bølge, der kommer ind over os med digitale muligheder og med også med 3D-print og andre ting, som gør, at vi måske skal tænke på, hvordan er det fremtidige billede for vores fabrikker i Danmark. Vi skal også tænke på, hvordan vi får det organiseret, og hvordan vi egentlig er med til at få lavet den transformation alle sammen. Derfor har vi i studiet i dag Henrik Blichfeldt fra Syddansk Universitet. Du kan lige komme til at introducere dig selv, for du har brug for først. Ja. Så har vi Henrik fra Damvi i Tostrup, og vi har Kasper fra Odense, men fra Langeskov, og du repræsenterer Hydak, som jo ikke har hovedsæde i Langeskov, men det er vel der, det sker. Det hører vi om senere. Yes, og så har vi fra Remote, der har vi Henrik Soby fra Velux. Henrik, er du med os? Det er jeg. Hej med jer. Godt. Jamen, som sagt, temaet er, at vi skal finde ud af, hvordan at, vores fabrikker kommer til at se ud i fremtiden. Og Henrik, kan du ikke starte med at give os et blik på, hvor vi er på vej hen, ifølge Syddansk Universitet? Eller, ja, ifølge mig måske i hvert fald. Ja. Jamen, jeg hedder Henrik Blichfeldt, er lektor på Syddansk Universitet og arbejder ved Operations Management og har gjort det nogle år efterhånden. Mit primære speciale er faktisk digital produktion og det her 3D-print i et operationelt kontekst. Og sådan bare lige for at give en indflyvning til, sådan, hvordan vi ser den udfordring, vi er i, så kan det være, at afhængig af hver industri, man kan genkende det. Men vi ser, at man fra gammel tid, der havde man det her med lav variation og variation og lav volumen, hvor man så i 70'erne og 80'erne kom op i det her masseproduktion, hvor vi så, at variationen var lavere, det var lidt nemmere at koordinere, det var også hele indkøbsstrømmen og alle de her ting var nemmere at håndtere. Så begynder vi at bevæge os ned i det her masse customization, som begynder at presse vores produktion i forhold til mere variation. Og vi ser, at der er en trend, hvor vi går længere ned i volumen per produktionsenhed, men højere variation kvæg i den her customisering eller personalisering. Og det, der ligesom, i hvert fald set fra et operations synspunkt, den måde, jeg opfatter det på, det er, at fabrikker, de vil jo helst gerne have, at man får standardiseret og får tingene rettet ind. Men når vi kontinuerligt bliver presset af innovation på produktsiden, det vil sige både med nye produkter, men også redesignede og reengineerede produkter, jamen så er det, at tingene bliver mere komplekse. Vi har mere kompleks teknologi, vi også arbejder med, og vi har væsentligt større datamængder. Det er ligesom den udfordring, vi ser mange steder. Specielt det her med datamængden og håndtering af data er en udfordring. Men det giver så åbenbart også nogle muligheder i forhold til, at vi kan øge vores konkurrencekraft ved, at via datamængder og det her, der får vi mulighed for meget mere serviceorienteret at komplementere vores produkter og vores processer med services. Men også, at vi har væsentligt større muligheder for analyser, og analysedelen er begyndt også at være nemmere. Man behøver ikke være programmør for at kunne sidde og håndtere dataanalyse mere. Så det er sådan, kan man sige, dels en udfordring, men også nogle muligheder, der er. I den kontekst. Så det er bare lige ganske kort. Nu har vi jo de sidste to årtier arbejdet med det her Industri 3.0 automatisering. Der har nærmest ikke været et projekt, der ikke har haft noget med det at gøre. Og der kan vi jo diskutere, hvor langt vi er kommet, men man kan også diskutere, hvor meget skal automatiseres. Så man er nok også gået til den der fulde automatisering til at gå lidt den anden vej for at have mere fleksibilitet i sin produktion. Det, vi kigger ind i nu, og som alle snakker om, det er det her Industri 4.0, som dybest set er en digitalisering af vores forretning, men som egentlig bygger på dels noget teknologi. Mange opfatter det som meget teknologidreven, men det er i høj grad lige så meget om, hvordan vi arbejder med vores innovation, hvordan vi håndterer vores data, det hele bygger på data, og så hvordan vi får tilpasset vores forretningsmodel. Så det er ligesom de der fire cornerstones inden for Industri 4.0, som jeg i hvert fald ser det.
Og specielt inden for teknologisiden, der synes jeg i hvert fald, der er en teknologi, der er interessant, og som også ofte kan være lidt svær at håndtere, fordi at den er så multi, der er så mange facetter i den. Det er det, der hedder en multipurpose teknologi. Og det er det, der hedder 3D-print. Og det er egentlig grundteknologien. Og det der sammenblanding begynder med begreber. Fordi det kan bruges til både prototyping, det er over på innovationssiden, altså udviklingssiden. Det kan være inden for additive manufacturing, som er tobenet. Det vil sige, der kan man både lave tooling, altså alt muligt, der kan støtte vores produktion. Griber, fixturer, specielt inden for forme, molds, alle mulige ting til lynhurtigt at kunne skifte rundt. Her får vi virkelig reduceret vores produktionstid og vores omstillingstid. Men også den her direct manufacturing, altså simpelthen lave komponenter. Det her med at lave fulde produkter er måske, det er måske lidt futuristisk, men i hvert fald smarte produkter og ofte komplicerede produkter. Men også hele den her efterbehandling er ret væsentlig at forstå. Så har jeg markeret med nogle farver. Fordi hvis vi har vores totale volumen af, hvad vi egentlig laver i vores produktion, jamen så sådan de der fysiske komponenter, vi sådan rent faktisk printer, jamen de udgør en relativt lille del. Men det er jo vigtigt at kunne identificere, hvad for nogen det er. Specielt inden for spare parts kan der være nogle idéer til at gøre det. Men omkring tooling, der ser vi i hvert fald i nogle af de projekter, vi arbejder med, at der giver det virkelig god mening at arbejde på noget platformdesign og kunne lave nye griber og lave fixturer, man lynhurtigt kan skifte rundt og print til et specifikt formål. Og så er det store område her, tillader mig at sige, jamen, altså hele prototype, de funktionelle prototyper, over mod at lave tooling, er et kæmpe område, som der i hvert fald er potentiale i. Og så kan man sige, jamen det er fint nok. Men igen, så vender vi tilbage til det her med, at det er noget med at sige, hvordan får vi så det her ind i vores forretningsmodel? Fordi det, der kan gøre det svært ved 3D-print, det er det her med, at man er meget teknologiorienteret. Og mange af de ser den her printer, der står på et bord foran sig, typisk en FDM-teknologi. Men der ligger en 8-10, det kan nogle af jer måske komme lidt mere ind på, men 8-10 forskellige teknologier, som baserer sig på tre forskellige materialeformer, både noget flydende, noget fast og noget pulverorienteret. Og det hele har forskellige anvendelsesformer, hvor inden for hver teknologi kan man også arbejde med de helt simple, der er relativt billige og nemme at håndtere. Nu har jeg lige en tus her. Men det, der faktisk er finten her, det er at sige, at der er også noget, der er meget avanceret. Og når vi begynder at komme over en bestemt linje, så begynder du at have dedikerede afdelinger. Du skal have 2-3 mand ansat til ligesom at sige, at det er noget, vi arbejder med kontinuerligt. Du skal have en masse ekstra udstyr, så det er ikke bare en printer, der står på et bord, det er en afdeling. Så det er noget med at begynde at sige, okay, men hvad er det egentlig for nogle teknologier, vi skal arbejde med? Hvad niveau skal vi arbejde med dem på? Hvad er det for nogle materialer, vi skal arbejde med? Ude hos os har vi specielt nogle forskere, der arbejder med de her smart materials, der kan udvikle sig afhængig af varme og andre ting. Men hvordan designer vi det også? For det er ikke en til en. Der er et nyt designkompleks omkring det også. Specielt integreret design, hvor man begynder at kombinere flere ting ind i hinanden. Og så over på innovationssiden. Det er ofte meget produktorienteret, men altså hele processiden er utrolig vigtig. Og den indflydelse, det så har på vores organisation og vores markedsmuligheder, er lige så vigtig. Men ofte ikke anses så meget, fordi teknologien ofte får så meget fokus. Så min, kan man sige, noget af det, jeg arbejder meget med, det er at sige, jamen der er sådan en dual strategy. Hvad skal man lave selv? Og hvad, også med hensyn til, hvad er det for et domæne, man skal være i, om det er på innovationssiden, tooling-siden eller komponentsiden? Og hvad skal man have nogle samarbejdspartnere med til at hjælpe dig til? Og noget af det forskning, vi har lavet, hvor vi har screenet stor del af den danske industri, jamen der ser vi, at dem, som ligger i flere domæner, det vil sige både har prototyper og tooling og slutkomponenter, samtidig med, at de både har det in-house og de har en ekstern partner, deres innovationsindeks, det ligger væsentligt højere end de andre. Så der er noget, om det er det høne eller ægget, det skal jeg ikke kunne sige, men der er i hvert fald noget i forhold til den profil, man har i sin virksomhed,
når man tager den her teknologi ind. Så jeg står ikke og siger, at det er det her, der løser alt i hele verden, men det er i hvert fald en teknologi, der har mange facetter, og det er nok først, når man får den in-house, at man sådan rigtig begynder at kunne se mulighederne. Det kræver selvfølgelig nogle kompetencer i forhold til at kunne håndtere udstyr, noget med at kunne designe og noget med at tegne, og så noget ledelsestillid. Det er også noget med, ofte så ser vi, at det kommer ind sådan lidt nedefra. Der er nogen, der måske har en printer derhjemme, der har printet en eller anden dims, de har taget med på arbejde, så får man købt en printer. Men man bør nok gå den anden vej og sige, nu vil vi have det her testet af. Nu skal vi finde en samarbejdspartner. Nu prøver vi nu med nogle printtyper og sige, okay, hvor langt kan vi komme med det her? Og så få udviklet sin strategi, for det er en rejse. Det er ikke noget, man køber sig til, det er noget, man udvikler sig til. Det er i hvert fald sådan, jeg ser det. Henrik, den der tegn, du havde, jeg tror, det var den allerførste, du havde. Hvor du siger, at vi går fra måske at være en slags produkter. Hvor den inspiration er lige meget på, produkter og processer. Ja. Hvor du siger, at det nye sorte, det er så, at vi også innoverer på vores services. Ja. Er det fordi, man ønsker at innovere på services, eller er det fordi, at de teknologiske muligheder egentlig er opstået, eller er det bare at høre mig? Der ser jeg helt klart, det er noget med data. Vi ser rigtig mange eksempler på, at når vi begynder at digitalisere, så begynder vi jo at opsamle enorme mængder af data. Og der er rigtig mange, der har meget data, som ikke bliver brugt til noget. Men via simulering, via kunstig intelligens og andre ting, jamen der begynder vi jo så også lige pludselig at kunne facilitere nogle ting til vores kunder. Der begynder også at opstå nye forretningsmodeller omkring, jamen hvem ejer egentlig udstyr og sådan nogle ting. Fordi det må sige, så køber man sig måske i højere grad til nogle services, hvor kan man sige, der er specialister til både at analysere, hvordan kører vi det optimale setup, baseret på alt det her data, man lige pludselig har til rådighed. Og der begynder man også at se, at selve produktet begynder måske bare ved, kan man sige, ikke en skal, men man siger, det er noget, der laver en fysisk og mekanisk proces, men det er faktisk, hvordan får vi optimeret det? Det er måske endda sådan noget, Kasper kan snakke lidt mere omkring og sige, jamen, fordi vi har datakendskab, fordi vi kan måle, så kan vi også rådgive vores kunder i en helt anden retning. Og det er nok der, man skal se noget af det her. Så der er en initial investering i det her. Men når man først begynder at arbejde med det, og man får det ind, og man skal jo starte et eller andet sted, man kan jo ikke bare, det er jo ikke at digitalisere det hele på en gang. Men det jeg tænkte på, det var, at fordi vi har jo Venus på lige om lidt her, ja? Som jo er en produktorienteret virksomhed, og har et procesfokus for hele tiden at få optimeret deres produktion. Ja. Men ikke Henrik Soby, om det kunne være en overgang til dig, ligesom at høre lidt på jeres digitale rejse nede i Østbirk på jeres fabrik. Hvordan det foregår dernede? Det vil jeg gerne. Som sagt, mit navn er Henrik Søbe. Jeg er ansvarlig for vores lean på vores fabrik i Østbirk og i Brastrup. Og ved siden der er jeg faktisk også erhvervs-PhD, hvor jeg faktisk prøver at kigge på, hvordan er det egentlig, vi kan kombinere Lean, eller VOS, som vi kalder det, Velux Operating System, med Industri 4.0, men ud fra et mere, hvad skal man sige, ontorisk læringsmæssigt perspektiv. Og det er også det, jeg vil fortælle om i dag, fordi der er jo ingen tvivl om, at vi i Velux investerer utrolig meget i teknologi, men det vi har været lidt optaget af de sidste år, det er, hvordan er det så, at vi udnytter de her nye digitale teknologier, og især udnytter de her digitale data. Og til ligesom at fortælle lidt en historie omkring det, så skulle vi jo først forstå, hvad er det egentlig for et problemstilling, vi står overfor i forhold til det. Og jeg ved ikke, om I kan se billedet her, i hvert fald dem, der ser med online. Se, der er et billede her af en af vores operatører, Jimmy, fra en af vores underkampsbeklædningskomponentlinjer. Og han står ved et nyt system, vi implementerede for et par år siden, som var sådan et digital OE-dataopsamling. Og der havde vi så fornøjelsen af ligesom at følge, hvordan gik det så med implementeringen af det. Og inden vi implementerede, der spurgte vi så de ansvarlige ledere og projektlederne, hvad er egentlig formålet med det her teknologi, det her dataopsamling, som vi implementerer. Og der sagde de entydigt, at de havde en forventning om, at når operatør ligesom Jimmy kunne stå og kigge på hans iPad der,
hvad den primære, eller hvor meget nedetid der var på hans produktionslinje, og hvad de primære årsager. Så vil han begynde at bruge de her data til at lave nogle små eksperimenter, nogle forbedringer, nogle små analyser, der ligesom kunne gøre, at han i samarbejde med vedligehold hurtigt kunne få det op at køre igen, og der igennem forbedre performance. Det vi så kunne konstatere efter et halvt år, det var på grund af, der ikke var sket noget. Der var ikke nogen ændring. Operatørerne, de arbejder på den samme måde, som de gjorde før, og linjen den havde faktisk ikke rigtig forbedret sig. Så det er jo selvfølgelig interessant at sige, hvorfor var det, vi ikke var i stand til at udnytte de her digitale data, som vi lige pludselig fik til rådighed. Og det kiggede vi så lidt på, og en af tingene, der var ret tydeligt, det var, at operatørerne havde en opfattelse af, at deres job var selvfølgelig at stå ved de her maskiner, men det var ikke at gå i gang med at lave problemløsning på nogen grund. Det er selvfølgelig, hvis linjen den er nede, eller hvis de havde en god idé, så skulle de selvfølgelig fortælle det, men så skulle nogle andre komme og gøre det. Og når det er det, hvad skal man sige, mindset, de har, så kan jeg godt forstå, at de kan se, hvad de skal bruge de her ekstra data til. Og direkte adspurgte dem, hvad tænker I om det her nye system? Men de sagde, at det er jo ikke vores system. Det er jo vedligehold eller lederne eller nogle kvalitet. Altså. Og vi har helt styr på, hvad der skal gøres her. Og vi kunne også se, at systemet var nede i 14 dage, og det var først, da en af projektlederne opdagede det, at det faktisk kom op og køre igen. Så det var i hvert fald en finding, vi fandt der. Vi kunne også se, når vi var hudløs ærlige, at den måde, og ikke kun operatører, men faktisk hele organisationen egentlig tilgår problemløsning på, altså det her med at finde ud af, hvad er det for et gap, vi prøver på at lukke, og hvordan er det så, vi finder årsagerne og får sat nogle eksperimenter i gang. Jamen, det var ikke noget, vi som gjorde kun i lommer. Altså man kan sige, det er jo den her klassiske brandslukning, hvor man ligesom tager beslutninger lidt på mavefornemmelser, hvad vi har gjort tidligere, fordi vi er jo presset, vi skal have nogle vinduer ud af hegnet. Og igen i sådan en kontekst, jamen, så giver det heller ikke så meget mening at have nogle digitale data, hvis vi har den her brandslukningskultur. Så kan man begynde at kigge lidt på, jamen, hvad skyldes det så? Og der kan man jo pege på, at det er måske det læringsmiljø, der er omkring det. Fordi der er ligesom ikke skabt rum og plads til, at operatørerne sammen med deres kollegaer og ledere og vedligehold ligesom kunne gennemgå i nogle eksperimenter og reflektere i forhold til, hvad de lærer for de der eksperimenter. Så det er jo ligesom ikke til stede. Og det her med, at et problem faktisk er en mulighed for læring. Og så kunne man igen spørge, okay, hvorfor er det så ikke til stede? Og så ender det jo tit, ligesom vi også fandt frem til, at det er måske et ledelsesmæssigt aspekt. Altså det der med, at vi som ledere måske skal flytte os fra at komme med svarene, hvilket er meget den kultur, vi måske har haft, til egentlig at stille de gode spørgsmål. Og så kan man sige, okay, nu havde vi ligesom vores analyse på plads. Jamen, hvad gør vi så ved det? Hvordan er det, vi i højere grad bliver i stand til at udnytte i det her tilfælde de alle her digitale data, som nu som sprøjter ud af den teknologi, vi har sat op? Og der valgte vi så at prøve at designe et fint ord, et aktionslæringsforløb, hvor vi var blandet op, som I kan se på billedet her, så indbefattede blandt en tur op til Aalborg Universitet på sådan et smart lab, de har deroppe. Det skal nok lige komme tilbage til. Det, som var hovedformålet med det her aktionslæringsforløb, det var faktisk, at man som leder og projektleder første omgang egentlig får en lidt dybere forståelse. Hvad er det egentlig, den her forandringsproces, der ligger bag, når vi implementerer ny teknologi, og også der udnytte de data, som den der nye teknologi den genererer. Og måske ikke så meget, som man måske ofte kan se, når man kører som læringsforløb, så er det måske meget fokus på værktøjer og på selve det håndgribelige, hvor vi egentlig har designet et forløb, som også har meget fokus på, hvad skal man sige, vores tankemønster, vores antagelse, vores mentale modeller i forhold til, hvordan er det, vi ser i verden, hvilket er et lidt af et skift for ingeniører, som har meget fokus på det tekniske, hvor vi egentlig også tvinger dem til at prøve på at fokus på det organisatoriske og det læringsmæssigt i de her teknologiimplementeringer. Herudover var også en stor del af, hvad det her virkelig forstå, hvad er et problem. Altså implementering af ny teknologi er jo ikke mål i sig selv. Det er jo et middel til at opnå et eller andet hvad skal man sige, gap eller performanceforbedring, som vi gerne vil opnå. Og egentlig, vi bruger lidt tid at være bevidst omkring, hvad er det så i det her konkrete tilfælde. Så det er også noget, der fylder utrolig meget på de forløb, vi kører.
og så ikke mindst evnen til at kunne stille spørgsmål til andre, eller coach andre, især hvis man er projektleder, så har man jo en projektgruppe også med operatør. Det her med, hvordan får man stillet de gode spørgsmål, så den her gruppe af medarbejdere, man arbejder sammen med, egentlig kommer frem til de bedste løsninger, den bedste måde at implementere og forankre teknologi, og i vores tilfælde også udnytte de data, der bliver genereret. Og måden, vi egentlig har rullet det her ud på, det er jo egentlig også at starte fra toppen. Så vi starter med vores fabriksdirektør og vores øverste ledelse i vores ingeniørområde. De bliver ligesom kørt igennem først det her 12-ugers forløb, og så bliver de jo ligesom klædt på til at drive det sammen med deres referencer, og så på den måde ned igennem organisationen. Og noget af det, der også var helt centralt, det er jo egentlig, at de jo så er undervejs at arbejde med en konkret case i forhold til de projekter, de arbejder med alligevel, men ligesom trukket ind i det her læringsforløb og blive bevidst omkring de her, hvad skal man sige, deres opfattelser og antagelser omkring, hvordan er det, vi får operatørerne i bund og grund med til at udnytte de her teknologier. Og en stor del af det, eller en del af det, det var egentlig at starte med at komme op til Aalborg, som har det her Smart Lab, hvor vi sammen med et startup virksomhed, Move2X, egentlig har designet et læringsforløb, hvor man egentlig som projektleder og leder egentlig kan opleve på egen krop og stå som operatør, hvordan er det lige pludselig, det føles, når der så kommer noget teknologi, der skal ind for højre, samtidig med, at vi skal producere og ligesom blive bevidst omkring det. En anden ting, som måske lyder lidt sådan rugagtigt, det er faktisk, at vi har kørt gruppecoaching også. Og det er jo egentlig de her gruppecoaching-seancer, hvor vi egentlig har øvet på egentlig at coache hinanden og stille spørgsmål hinanden i forhold til de projekter og opgaver, de sidder med, og blive gode til at stille de her spørgsmål, men faktisk også at modtage spørgsmål. For noget af det, der er ret tydeligt, det er, at især ingeniører er vant til, når de får stillet et spørgsmål, så skal de have svaret. Men i den her måde at arbejde på, er det jo egentlig okay, at jeg ikke har et svaret. Jeg skal ud og lære noget nyt. Hvordan er det så, jeg finder ud af det? Så det har været en helt central del. Et af hovedformålet med det her forløb, især når vi har haft vores afdelingsleder med, det er jo egentlig at klæde dem på til at komme tilbage til operatørerne. Det er ligesom der, hvor hvad skal man sige, det hele det startede. Og hvordan er det så, at vi kan få de her operatører til at kunne udnytte de her data? Hvordan er det, vi kan få dem til at indgå i, hvad skal man sige, problemløsningsprocesser og tage ejerskab for det? Så der har vi designet nogle forløb, vi også ruller ud, hvor at i første omgang en gruppe af medarbejdere sammen med deres afdelingsledere finder ud af, hvad er det egentlig for et problem, for et gap, vi prøver på at lukke. Og typisk er det jo noget med at reducere nedetid eller forbedre kvalitet. Og så kører vi simpelthen hen over en periode af gerne 4 uger, hvor de mødes hver eller hver anden dag i cirka et kvarters tid med deres afdelingsleder. Og egentlig bliver spurgt om, hvad er det egentlig jeres sidste eksperiment, I lavede? Hvad lavede I i går? Hvad var det for lille skridt, I gjorde i går? Det kan jo enten at være ud og få noget mere viden og mere fakta, eller gennemføre et eller andet eksperiment, hvor man prøver at gøre noget anderledes og se, hvad effekt det havde. Et eksperiment kan også være, at vi skal bruge en anden teknologi, som vi ikke ved, hvordan virker. Jamen, så er jo næste eksperiment at lære det i bund og grund. Men så mødes de her hver morgen, hvor at afdelingslederen jo så stiller de her spørgsmål omkring, hvad lærte de fra det sidste skridt, og hvad er så det næste lille skridt, de skal tage til i morgen. Men som I ser på billedet, der har vi så Maria, der er operatør, der står ude til venstre, og så har vi så Charlotte, der er afdelingsleder. Men bag hende står hendes leder, Charling. Fordi når at Charlotte hun var færdig med at coach Maria og hendes gruppe, jamen så havde hun en samtale med Charlie omkring, okay, hvordan er det egentlig, hun hjælper sin operatør til egentlig at løse det her problem, uden at løse det for dem, altså blive bedre til at løse problemer generelt. Og det er fordi, hver gang, at der er et problem eller noget, vi skal løse, så er der faktisk 3 læringsprocesser, der går i gang på samme tid. Først og fremmest så er det selvfølgelig at finde ud af, hvad er det egentlig for et problem, hvad er det for et gap, vi prøver på at lukke, hvad end det er at reducere nedetid eller forbedre kvalitet. Så det er sådan det ene. Det andet det er jo egentlig at forbedre evnen til at forstå, hvad det er for et problem og iværksætte de her eksperimenter. Og det er jo det, som coaching skal med til at drive. Og så er det så den tredje læringsproces, der kører på samme tid, det er, hvordan er det så, man som leder og coach udvikler andre i at løse problemer og udnytte de her digitale data. Og det vi jo så har kunne se med de forløb, vi har kørt indtil nu, det er jo, at der selvfølgelig altid er nogle medarbejdere, der jo stikker ud på den gode måde, som faktisk har en naturlig evne til at kan, hvad skal man sige, rykke op og tage den der mere coachende rolle i forhold til deres kollegaer.
Så der har vi lavet et skift, hvor man siger, afdelingslederne så nærmest rykker op og begynder at coache en af medarbejderne til, hvordan er det vedkommende jo så hjælper med at køre de der eksperimenter sammen med deres medarbejdere. Og her kan vi så se Hanne, der er i gang med en fra vedligehold Frank og en kvalitetsmedarbejder, Sofie. Så det er jo super at se, og det taler også ind i det, vi gerne vil i forhold til, at vi i højere grad vil have medledende teams, som kan gå ind og tage ejerskab og udnytte de her data og køre de her problemløsningsprocesser, som vi sætter i gang. Og det seneste, vi er i gang med lige nu, det er, at vi kan se, at de her nøglemedarbejdere, de jo egentlig mangler lidt viden omkring at forstå lidt mere, hvad ligger der bag de her dataopsamlingsteknologier i IoT, og hvad er mulighederne i det, så de også kan se, hvor er det egentlig, vi bør sætte nogle flere sensorer på. Så der kører vi nogle forløb, hvor de også sammen med vores venner op fra Move2X egentlig kommer igennem nogle eksperimenter og så nogle læringsspil, hvor de lærer den teknologi. Så men altså, vi er kun på en rejse nu, og der er lang vej hjem, men det har i hvert fald givet os nogle interessante perspektiver på, hvordan vi også kan få operatørerne med ombord på vores digitaliseringsrejse. Henrik, hvis vi nu lige perspektiverer lidt på det der i forhold til det, som Blichfeldt han fortalte os før, hvis vi kan få kameraet over på den der flip over derovre. Der forstår jeg lidt, at den fabrik, I har i Østbirk, det er sådan en, det er der, I laver alle de fleste varianter og indkører nye produkter og sådan ting. Så der er du jo lidt over i, måske der, hvor at du er der et sted i cyklen i forhold til, at du har nogle meget mange varianter, og i hvert fald i forhold til Velux normale masseproduktion, og måske også nogle kundevariationer og sådan noget. På den der tegning, Henrik han nu har omkring, at vi går fra produkt- og procesoptimering, så forstår jeg meget, at det der læringsrum er lavet for at lave noget procesoptimering og involvere jeres medarbejdere. Hvis nu du skal sige, at hvad får du så ud af det? Er det, du er blevet bedre til at analysere, og du måske fået noget service? Har du også fået noget konkurrencekraft, eller hvad har du, hvor er I på vej hen? Jeg tror, det der er vores store udfordring i Østbirk og Brastrup, det er netop, at vi jo, altså i vores kultur, og det der har været tidligere, der har der været meget fokus på den her produktion, så det handler om at nå de her kopier, effektivitetskopier. Men vi bliver nødt til at blive endnu bedre til at omstille os, fordi vi har et mål om, at der skal produceres endnu flere nye produkter, og det er faktisk noget, der fylder mere og mere hos os. Så hvis vi skal være i stand til at kunne producere, hvad skal man sige, til lager og til marked, men samtidig også kan køre de her nye produkter, der kommer ind i nulserie og sådan nogle ting der, det kan specialister og lederen ikke klare alene. Der bliver vi nødt til at få aktiveret vores operatør til at indgå i det. Og både for dem, der indgår i projektet, i de nye projekter, men dem, der så er tilbage, de bliver nødt til også at være i stand til i højere grad og kan følge med, så vi egentlig også er konkurrencedygtige. På den måde har vi to modsatrettede krav fra Velux, at vi både skal levere kosteffektivt, vi skal kunne levere mange varianter, samtidig med, at vi også skal skabe rum i vores produktion til, at vi kan få nye produkter ind. Og det kræver simpelthen nogle medarbejdere, som hvad skal man sige, tager ejerskab, er fleksibel og kan bruge de her teknologier, tænker vi. Så det er det, vi har for øje. Så I siger, at I har nogle digitale værktøjer, I har nogle støtteteknologier i forhold til at optimere jeres omstilling, fordi det bliver den nye dagsorden, det bliver flere og flere omstillinger. Og det træner I så hele jeres organisation, og egentlig også jeres ledelse til, egentlig også kan supportere den transformation af jeres virksomhed. Lige præcis. Og det starter ved ledelsen. Og et biprodukt, udover at det selvfølgelig kører ned til operatøren, så er også noget, vi arbejder meget med, det er vores evne til at definere projekter. Hvordan er det, vi beslutter os for, hvad det er for nogle projekter, vi sætter i gang? Der har vi også tidligere haft en kultur, at okay, hvis der er nogen, der har haft en god idé med en eller anden teknologi, vi vil implementere, ja, så skulle vi da gøre det, fordi det var en god idé. Men det, der så har gjort, det er, at vi har haft, vi laver en analyse, også for et andet år siden, at jeg tror, at vi havde 160 projekter i vores portefølje, og med den størrelse, vi har, det kan vi slet ikke levere på. Så det er også noget, vi skal blive bedre til at håndtere det. Og man kan sige, hvad end du har en maskine, der ikke virker,
eller du har et projekt eller en strategi, du skal implementere. Begge to har jo et eller andet gap, du skal forstå. Hvad er det egentlig, du vil løse, og egentlig bruge en proces omkring det, som minder meget om den samme sådan ren, hvad skal man sige, mentalt og tankemæssigt, og selvfølgelig anderledes i forhold til konteksten. Så det er utrolig vigtigt for os. Yes. Kanon spændende, Henrik. Tak fordi, at du ville dele det med os alle sammen. Så det var jo Det var jo den human / technology fremtid, vi kigger ind i. Kanon spændende. Hydark, I går også lidt på den nye teknologi retning, kan jeg forstå. Ja, det gør vi. Kan du give en intro på dig selv, Kasper? Jo, det kan jeg sagtens. Jeg hedder Kasper. Jeg kommer fra en tysk virksomhed, der hedder Hydark, og vi laver hydrauliske komponenter til, tung industri. Stort set bag facaden på alle produktionsapparater. Jeg arbejder med innovationsledelse, og det handler meget om udvikling af nye forretningsmodeller og nye digitale services, som vi hørte Henrik snakke om. Og så handler det også om integration af teknologier ind i vores virksomhed. Og vi ser den her eksponentielle udvikling og alle de her buzzwords, Industri 4.0, robotter, 3D-print, IoT, som vi skal integrere ind i virksomheden. Og vi snakker lidt her i Velux om noget, der hedder eksperimenter, og det kan jeg rigtig godt lide. For først handler det om at få en teknologi ind i virksomheden, ind under huden, og så lege lidt med den. Da jeg købte min første 3D-printer til Hydark her, der sagde vores ingeniør, Kasper, vi laver hydrauliske systemer med plus 1000 bar i tryk. Hvad skal vi nogensinde bruge en plastikprinter til? Så sagde jeg, det er egentlig lige meget. I kan tage den ind, I kan lege med den. I kan teste den af, I kan lave legetøj. Og stille og roligt, så begyndte de her ingeniører at designe, brackets, holder, griber til vores robotter. Men som tiden gik, begyndte de ligesom stille og roligt at bruge det til prototyping også. Og det synes jeg var rigtig interessant. For en traditionel udviklingsproces for os, når vi skal lave et nyt komponent, der har vi en lang designfase. Man skal helst ikke lave så mange fejl. For når man så er færdig med at have en udviklingsfase, så skal man så finde komponentet ud i byen. Man skal source det, så får man det hjem, så kan man teste løsningen af, så kan man lave et nyt design, og så kan man source det igen. Og sådan en proces kan typisk tage 6-8 måneder, før man har et produkt, som man kan bruge i virkeligheden. Efter vi har fået vores 3D-printer, så kan man designe en løsning på lidt kortere tid, end hvad det normalt tager, fordi man behøver ikke at være bange for at begå fejl. Så printer man det, og man tester det, og man printer det, og man tester det. Man har den her iterative proces kørende inde i virksomheden. Og det gør ligesom, at vores designfase, vores udviklingsfase, er forkortet drastisk. Tiden kan være vigtig, men der, hvor jeg synes, det bliver rigtig interessant for vores virksomhed, det er også den her risikovillighed og manglende bryg for at begå fejl, fordi hvis man laver en fejl, jamen, så printer man bare noget nyt. Og det giver os flere muligheder for at teste koncepter af. Vi kan være lidt crazy en gang imellem. Vi kan lave nogle måske lidt risikovillige løsninger, og så kan vi sige, at det virkede sgu. Det gør man ikke i den traditionelle fase, hvor det tager lang tid at source produkterne. Så til det, så kutter vi tiden af, men vi får også nogle bedre produkter i sidste ende. Så det er til prototyping. Hvad hedder det, når vi så snakker om produkterne i vores produktion? Ups. Så snakker vi meget energioptimering og energieffektivisering af vores komponenter. Hydrauliske løsninger er typisk produceret af CNC-maskiner, så de har sådan en retvinklet buk, eller hvad man kan sige. Når vi kigger på 3D-print, så kan vi lave lidt mere organiske former, og vi kan sørge for, at det har de her 90-graders vinkel, og på den måde kan vi ligesom optimere flowet igennem et hydrauliske system. Og til sidst kan vi så printe løsningerne i f.eks. titanium som den her. Problemet vi ser pt. Er, at vi har i øjeblikket, så har vi et CAPEX på 5.000 kroner på nogle af vores billige systemer. Og så har vi en OPEX, der hedder 15.000 kroner om året på primært strøm, der bliver tilført anlægget. Med 3D-print, så har vi en CAPEX på 15.000 kroner. Altså en 3 gange højere CAPEX end de originale systemer, vi kører. Og så har vi en OPEX på 9.000 kroner. Hvis vi ser på det samlede regnskab på de 15 år, som systemet holder, så har vi en total cost of ownership på 230.000 kroner på den originale løsning, og vi har en total cost of ownership på 150.000 kroner på vores løsning med 3D-print. Og så har vi 35% CO2-reduktion samtidig. Så det tænker jeg primært er væsentligt at rende efter, i den tid, vi er i øjeblikket. Ja. Men det vigtigste for mig her, det er i hvert fald den her integration af teknologien ind i virksomheden, og ligesom få den ind og få leget med den, så man kan teste den af, så man kan eksperimentere, og så man kan teste mange forskellige løsninger hurtigere, end hvad man normalt vil gøre. Jeg bare siger, jeg skal lige forstå det der, Kasper. Hvorfor er den ene kontra den anden life cycle total billigere?
Nej, hvorfor forbruger jeg mindre energi på mit 3D-printede produkt? Ja, kommer på, hvor teknisk det kan gå. Men ja, hydraulik, når det render igennem. Kom. Når vi har flow igennem de her 90-graders buk, så sker der turbulens inden omkring de her buk, og det gør, at rørene egentlig bliver snævere, end de er. Så du bruger mere kraft på at trykke olien igennem, og så har du det flow og den kraft, du skal bruge. Med 3D-print, der har du de her organiske former, og du har derfor et optimeret flow igennem det. Og de her 3D-printede blokke, som er ligesom hjertet af vores systemer, der kan du energieffektivisere op til 35%, 40% ved 3D-print på nogle high flow, high volume systemer. Mm. Det er ikke alle applikationer, hvor du har den samme effekt, men i nogle systemer, der har du op til 40% energireduktion. Og det er primært strømmen, der koster i de her anlægs, når de er ude at køre produktionen. Okay. Jamen, jeg tænker bare på andre industrier, hvor du for eksempel også har problemer med kvaliteten, på grund af, at du har nogle aflejringer. Sådan nogle steder her, der har du også aflejringer af skidt mange gange, fordi at det bliver uens tryk i den strøm, du nu har i. Alle mejerier er jo lavet på den her måde, så de ikke har snask i hjørnerne. Men det er jo bare, er det kun energi, man kan kigge på, eller kan det også være andre ting, som man får forbedringer på ved at på 3D-print? Det kan det sagtens. Altså det er en til en. Så der er jo mange ting, der bliver slidt i et system. Primært er det faktisk den væske, der kører ind i. Og ved de der 90-graders sving, der vil der sætte aflejringer. Du vil slide systemet, og derfor slide olien. Så man kan også begynde at kigge og regne ud på, hvad hedder det her down, som meget nedetid har du, meget service skal du lave. Hvor tit skal du skifte olien? Er olien mere beskidt, skal du også skifte filterne ofte. Så der er meget mere kompliceret udregning af det her, jeg ikke lige har taget med i dag, men der er klare fordele ved at have optimeret flow, også på den front. Okay. Er nogen af de andre lige pisse ind med noget her, mens vi er forbi Kasper? Skal vi vente til senere? Kom frisk. Jamen, jeg synes lige præcis, at Kaspers eksempel er rigtig godt, hvor man ser, at man lige præcis har en altså multifunktionel anvendelse af 3D-print. Der er også noget, I laver in-house, der er noget, I har en ekstern partner til. Og det er den der rejse, man ligesom vælger at gå på, som også ikke har en indestation, men man ligesom siger, okay, jamen, vi omfavner teknologien. Og så for os lavet de der totalkostberegninger, så det ikke er de her en til en, fordi der vil det normalt ikke hænge sammen. Det er jo, at vi skulle kigge over på dit slide, du havde med, hvor der skal man lave ind, og skal man lave ud. Det er jo sådan set det her op. Men det er jo alle de andre ting, der også er i spil i Kaspers case. Så det er forretningsmodellen at få fundet ud af, hvordan den her strategi skal være. Ja. Ja, det kan man også sige, at det, der er rigtig fedt ved at høre jeres historie, det er, at I tager tiden til at lege. Og det er jo lige præcis det, 3D-print-teknologien også skal bruges til, fordi det er rimelig omkostningsfrit at afprøve nogle ting. Ved du hvad, du fortsætter nu. Henrik, nu har du lige været der. Okay. Jamen tak. Jeg hedder Henrik Knak. Jeg kommer fra Prototal Damvig. Vi har 3D-printet i over 25 år, og vi printer for landets allerstørste virksomheder, og vi printer også for startups. Og der er mange, der siger, at 3D-print det er fremtiden. Det er faktisk det, de fleste, som jeg møder, siger. Der er ingen tvivl om, at 3D-print er fremtiden. Men 3D-print er nutiden. Og der sker vanvittigt meget på området inden for 3D-print i øjeblikket. Og virksomheder risikerer at blive hægtet af, hvis de ikke tager initiativ til at være med i den udvikling og prøver kræfter med den, ligesom Hydark har gjort. Så er der meget tale om teknologier. Hvad for nogle teknologier? Skal det være pulver? Skal det være væske? Hvad skal det være? Jeg vil næsten sige, glem det. Ligesom alt andet her i livet, så starter det med en idé. Start med at fokusere på idéen, og så finder vi frem til, hvordan den kan fremstilles bagefter. Det er mit allerbedste råd. Og så fundet erfaring. Det synes jeg også er det, jeg har hørt i dag. Man skal gøre sig nogle erfaringer, betale nogle lærepenge ved at begå nogle fejl, og at den vej finde frem til, hvad der er rigtigt og hvad virker der. Vi producerer inden for fire hovedområder i øjeblikket. Det er prototyper, som vi har hørt om. Jeg skal nok blive konkret lige om lidt. Så er det masseproduktion, additive manufacturing. Det er værktøjer, som Henrik også nævnte. Og så er det skuemodeller, som også bliver en stor fremtid. Man kan forestille sig maskiner, man skal vise detaljer på, hvor man ikke slæber en 10-tons maskine et eller andet sted hen, men har en model med. Det vokser relativt højt også i øjeblikket. Men lad os blive konkrete. Kamera,
til at optage en fodboldkamp, meget apropos. Vi fik en henvendelse fra en virksomhed, der sagde, at vi har en idé til denne her, for den kan optage en hel fodboldbane, og man kan zoome ind på de enkelte spillere og alt muligt. Kan I lave en prototype? Ja, selvfølgelig. Det har vi gjort i 25 år, så det kan vi godt. Så vi lavede en prototype til virksomheden, der kunne lægge al elektronik ned og fik kameraet til at virke. Stor succes. Så sagde vi til dem, hvorfor masseproducerer I ikke det her kamera via 3D-print? Så sagde de, kan man det? Ja, det kan man. Det her, det var en nystartet virksomhed, og jeg mener, vi har printet måske op omkring 1.500 af de her kasser. Og hvad er fordelen i den her case? Det er, at virksomheden kunne udvikle, færdigudvikle, samtidig med, at de afsatte deres produkt. Mange startups er gået nedenom og hjem, fordi de manglede penge midt i processen. Her kunne man altså skabe en kæmpe omsætning, samtidig med, at man udviklede produktet færdigt. Reservedelen til maskine, det var før 5 eller 6 aluminiumsdele, der blev samlet manuelt. Nu er den tegnet om til en nylondel. Den kan kun fremstilles ved 3D-print, og det er, en af de måder, man skal tænke på, når man tænker 3D-print, og få nogle strukturer frem, som kun kan fremstilles på den måde. Så det her, det er altså en kombination af metaldele, der nu er en nylondel, der sidder i maskinen. Får man nu den idé, at man godt kunne tænke sig at ændre designet, så skal man bare ændre tegningen. Skal man have et lager? Nej, det skal man ikke, fordi nu aftager man, hvad man skal bruge. 10 om måneden, 5 om ugen, 50 om måneden, hvad ved jeg. Så det er en kæmpe fordel, og så sparer man også mandetiden til at samle delen. Så har jeg taget dem her med. Hvis I skal på hospitalet og har scannet jeres knæ, så kan jeg sige til jer, at når I får scannet knæene, så er det fysisk umuligt at se forskel på højre og venstre knæ. Så helt lavpraktisk, så tager man sådan en cylinder og sætter på med et stykke tape på knæet, og i denne her, der står der right, og i denne her står der left. Så dem får man på, og når de kommer op på scanningen, så kan man se et L eller et R på billedet, så ved man, hvilken knæ man har med at gøre. Problemet er jo, at de her, de forsvinder, fordi når man nu har fået lavet scanningen, så kører man, så falder man af, man glemmer at tage dem af, og det vil sige, at der forsvinder ret så mange af dem her. Sådan et sæt her, det koster 7.000 kroner, hvis man køber det, via producenterne. Vi printer dem for en tiende del af prisen. Så det er et meget godt eksempel. Nu havde de sådan set også selv prøvet at printe den selv, men problemet var, at når man tager ganske almindelige printer, så interfererer de med scanningen, og derfor kunne det ikke lade sig gøre. Så vi havde faktisk har et specielt materiale, som man kan printe i, som ikke interfererer med scanningen, og dermed så kan man lave billederne. Og der er nogen, der mangler penge, så er det danske sygehusvæsen, så det er altså her har vi en del af fremtiden. Og det sidste, jeg måske lige kunne nævne, hvis jeg har tid til det, briller. Vi laver 10.000 vis af briller om året, hvor vi printer rammerne. Vi kan printe dem så præcist, så man kan klikke næseklemmer og stænger ind, så det er stort set plug and play. Og hvis man nu laver et design, hvor man tænker, det er jo lige præcis det, der bliver årets hit, men det gjorde det altså ikke, så har man ikke lavet en støbeform og printet 10 eller 15 eller 20.000 eksemplarer, så har man sådan set kun lavet 1 eller 2 eller 10 eksemplarer, eller lavet et billede, og så kan man lave tegningen om og lave nye briller. Så det her, det er nutiden, og jeg vil sige, hvad enten man selv synes, man skal starte med at printe, eller bruge et eksternt bureau, så skal man i gang med at prøve kræfter med den her teknologi. Men det der, er det alle briller, den pågældende virksomhed får printet hen ved dig, eller er det de første to, eller hvordan er det? Forretningsmodellen for denne her virksomhed, som hedder Monocool, det er, at vi printer alle brillerne for dem. Okay. Og det er simpelthen deres koncept, de har set muligheden for at printe brillerne, i stedet for at fremstille dem konventionelt. Men de er ikke de eneste, der gør det på den her måde. Men alle de briller, du printer for dem, er de forskellige så? Ja, det er de jo, fordi det er Monocool, der afgør det. Vi er ikke designere, så vi printer det. Vi får en fil, og det er den, vi printer. Men de siger, det her, dem her vil vi godt have fremstillet, og vi vil godt have dem fremstillet i den her farve. Fint, så gør vi det. Og igen, de kan tage 100 i næste uge og 1.000 om 14 dage.
Det spiller ingen som helst rolle. Lageret er overflødigt. Yes. Okay, så der har du en totally personalized production. Ifølge tegnet derovre. Det kan man jo i hvert fald have. Ja. Men det giver måske ikke altid mening, for der er jo også noget design. Og hvis man skal til at designe det enkelte brille til den enkelte, så bliver det også, så kan man sige, så skulle man scanne hovedet, og så får du helt. Yeah, men det vil ikke betyde noget for Henrik at printe det. Han skal bare have filmen. Ja. Altså, jeg kan give et godt eksempel. Nu har jeg bare ikke taget den med, men vi printer sådan set også cykelhjelme. Og den her cykelhjelm, den er customized, hvor man scanner sit hoved med en app, og så bliver den printet præcis til ens hoved. Så det eksisterer allerede i dag. Okay. Nå, lad os høre, Østbjerg, hvad siger I til 3D-print over i ned i Østbjerg herfra? Jeg tror, at lige i forhold til vores fabrik, har vi ikke så meget med det. I vores teknologicenter og i vores ingeniørafdeling, der er det også helt klart noget, de er i gang med at eksperimentere med. Lige helt, hvor de er hen og sådan noget, det ved jeg ikke. Vi har ikke set det direkte i vores produktion. Men det er da noget, vi taler om hen over frokosten, i hvert fald med dem, der sidder med det. Og der er også noget potentiale der, det er der ingen tvivl om. Det er meget skægt, det du nævner, Soby, det er jo, at produktion, og det er sådan en, og det er egentlig også det, du siger, det skal være en legeplads. Altså er det sådan, at vi er i sådan en transformationsfase nu, at vi ser en produktion som lidt mere som en legeplads igen, hvor at de nye teknologier, de møder læring, og de møder modstand og medvind. Er det vi ser rundt omkring? Hvad siger du, Henrik? Så jeg synes jo, der har været det her med design for assembly og design for manufacturing, har man jo snakket meget om, det vil sige, man designer ind mod en produktion. Man kunne også prøve at vende det rundt og sige, hvordan får vi lavet vores produktion så tilpas fleksibel eller tilpasses orienteret, så vi faktisk kan tage lidt det, der kommer. Men så også begynde at se vores produktion lidt mere opsplittet og sige, at der vil være nogle højvolumen, hvor vi bare står og producerer på nogle bestemte linjer, så fokuserer nu på de linjer, som skal være omstillingsparate, og sige, hvor er det, vi laver tingene. Der kan være hele fabrikker, for eksempel Velux, som siger, det er der, vi kører vores customized. Og så har man nogle bestemte teknologier, der kan løfte den der. Jeg ser meget inden for faktisk også simulering, at man kan trække nogle af aktiviteterne væk fra det fysiske miljø, og måske få det over i at sige, at vi både på produktsiden kommer langt simuleringsmæssigt, men også at vi produktionsmæssigt kan lave omstilling simuleringsmæssigt måske 60-70%, inden vi ruller det ud. Så der er, men det er jo klart, det er nogle ting, man skal ind og arbejde med. Man skal have, som det også bliver sagt i Østbjerg, det er ikke en leder eller nogle specialister, der skal sidde bagved. Det skal altså ud blandt dem, der arbejder med det. Så der er lidt eller andet kompetenceopbygning. Yes. Hvad siger Hydak omkring den der tegning, vi havde derovre, vi går fra produkter, og vi går fra procesoptimering til den også, vi går til et eller andet servicization, altså et eller andet med, at vores produkter, de måske, jamen altså hvis det er sådan, du skal sælge den her på total cost of ownership, og du skal sælge den på, at den måske sviner noget mindre på miljøet, og den gør nogle andre ting, har I haft behov for at ændre jeres forretningsmodel, altså i stedet for, at man skal købe den her, skal I så bare lease den ud i 25 år i stedet for? Ja, det skal vi. Det er det korte svar. Vi arbejder rigtig meget med hydraulics as a service, eller power as a service. Problemet er, at der er rigtig, rigtig mange ting, der skal gå op i en højere enhed, før det giver mening at kaste ud i. Vi skal kigge på Industri 4.0. Vi skal have vores data hjem. Vi skal analysere vores data. Vi skal forudsige nedbrud. Vi skal have de rette reservedele på det lager, og de andre reservedele skal 3D-printes. Vi skal have servicebil fyldt op med de rette reservedele til, når der skal lave service, og så skal vi helst undgå, at der overhovedet skal lave service. Og det er alle sammen små, bitte forretningsmodeller, som vi arbejder med synkront eller parallelt. Ja. Måske noget mere en dual strategy, end der er nævnt derovre. Så for mig handler det mest om at tage alle de her enkelte teknologier og ligesom få dem ind i virksomheden, før vi begynder at kigge på hydraulics as a service. Okay. Benjamin, har vi nogle spørgsmål fra podiet? Jamen, vi har jo hørt lidt om både, hvor vi går i gang selv, 3D-printer tager det ind, men også, hvor vi producerer til andre. Så spørgsmålet går egentlig på, hvornår skal man gå i gang selv, og hvornår skal man ud og finde nogen, der kan levere det til dig? Og den går til Henrik fra Dammen. Ja, altså jeg vil sige, de fleste af dem, som vi møder nu om dagen, de har en lille, hvad kan man kalde det, hobbyprinter stående. Den leverer ikke nogen fremragende kvalitet, men det kan give et billede, en form for et billede af et emne.
Og hvis jeg skulle komme med min bedste anbefaling, så vil jeg sige, start igen med ideen. Og så vil jeg, det skal jeg jo selvfølgelig måske nok sige, men det er tilfældigvis også det, jeg mener, det er, få det produceret et sted. Fordi, hvad for en teknologi skal jeg vælge? Altså, der er mange, så køber de en eller anden teknologi og finder ud af, at det var den forkerte. Så kom i gang med at prøve det af eksternt. Og når man har prøvet det og fået erfaringen, så kan man jo beslutte sig for, om man selv vil købe en printer og lave en linje selv, eller om man vil fortsætte med en ekstern partner. Det vi kan se, det er, at der findes både det ene og det andet i Danmark, og der er nogen, der har betalt nogle dyre lærepenge, fordi en maskine, som vi arbejder på, sådan en, der laver det her, koster måske 2,5 millioner, og den koster måske i hvert fald 250.000 at vedligeholde om året. Så der er der altså nogle investeringer, som man skal være opmærksom på. Og det kan da godt være, at det giver mening, men man skal have en erfaring for at kunne gøre det. Og der skal man tilbage til ideen igen. Få ideen og finde ud af det efterfølgende. Kasper, hvad siger du? Jeg vil gerne supplere Henrik her. Jeg synes, altså man kan sagtens købe en FDM-printer, en billig printer til måske 5.000 kroner for den i huset, og så sidde og lege lidt med den. Det giver rigtig god mening. Men lige så snart vi er over i noget, der sådan er mere produktionsmodent, eller noget, hvor vi virkelig skal teste nogle idéer og koncepter af, så ud og finde en partner som Damvi. Så egentlig både over til det spørgsmål her. Køb en billig, altså det koster 5.000 kroner, og det koster måske 30 kroner at lave sådan en print, så der er masser at give af til at sidde og lege lidt med det. Og så når man har en mere konkret idé, jamen, så gå ud og finde en partner, der kan lave det. Altså jeg vil lige sige, der hvor jeg synes, det er ærgerligt en gang imellem med dem, vi møder, de afviser teknologien totalt og siger, at den virker ikke, vi går ud og ikke bruger det til noget som helst. Og så sidder de med en printer til 5.000 kroner, fordi de tror, at den er synonym med, hvad alt 3D-print kan. Det er lidt ærgerligt, så det er det, vi prøver at rette på, når vi er ude og tale med virksomheder. Ja, altså min pointe vil egentlig være at sige, at for at man kan snakke rigtigt med jer over tid, så er det vigtigt, at man har en printer, så man måske laver den første draft på den der, kommer og får en snak om at sige, hvad er det egentlig, vi skal tænke over? Og så får man en debat, fordi så møder man ind i et showroom, og ser noget, og man tænker, okay, det er ikke helt, men der kommer et eller andet. Men det, at man begynder at tænke med selv, og ens egne designer begynder at tænke med selv, og begynder at få nogle idéer og inspiration, og teste nogle ting af, og så kan få noget inspiration sammen med sin eksterne partner. Det tror jeg, det er meget vigtigt. Og der ser vi også, at dem, der kommer længst, det er dem, der har lysten og kraften til at gøre det. Og det synes jeg også er en rigtig god pointe, forstået på den måde, at alle kender jo ikke alle teknologier, og frem for alt alle materialer. Og igen, hvis vi tager denne her markør her, det materiale, som vi printer i, det var der, altså, de anede ikke, det eksisterede, men det gjorde vi. Og det var netop, fordi de kom med noget, de selv havde prøvet først, og sagde, vi kan ikke få det til at virke, kan I måske hjælpe? Og så sagde vi, det var vi heller ikke helt sikre på, men vi prøver med det her materiale, for det havde vi en god fornemmelse af. Og det viser at virke. Og det her materiale kan man ikke køre på en hobbyprinter, desværre. Men det er sådan set måske også det næste, det er jo, at den der ekspertise, der ligger omkring materialevalget. Så mange forskellige materialer kører I forskellige med i jeres virksomhed? Jamen, der er altså utallige. Altså man kan sige, at udviklingen på 3D-print er faktisk mindre på maskiner og meget mere på materialer. Mm. Der kommer nye materialer til hele tiden med forskellige egenskaber. Det her materiale er godkendt til flyindustrien. Det kan holde temperatur op til 213 grader, tror jeg. Så det er sådan et meget specielt materiale. Men der er også nylon som det her. Det kan man forstærke med glas eller aluminium. Så der er forskellige muligheder, alt efter hvad man skal bruge det til. Kunne jeg forestille mig den her? Kan den tage det her produkt her materialemæssigt? Kan det håndtere alt på linje med aluminium? Jamen det har det kun i det her tilfælde, og jeg vil sige, det er jo ikke det, vi tager ansvaret for. Vi er gået en vej sammen med denne her virksomhed og sagt, at det her er en mulighed. Men det er jo dem, det skal jo virke for dem. Altså vi kan jo heller ikke åbne deres maskiner og sige, den der skal I printe, eller den der skal I lave om. Det er jo den viden, som virksomhederne er nødt til at få. Men når de kommer med projektet, så kan vi sige, det kan sige, den skal kunne holde til det her. Fint, lad os prøve at arbejde hen imod det. Og det kan da godt være, at det tager 5, 10, 20 shots, før den sidder der. Altså det samme med cykelhjelmen, den sad der heller ikke i første omgang. Det var en kompliceret proces, men til sidst fik vi knækket, hvordan man kan printe disse cykelhjelmen. Yes. Hvad hedder det, Blikvælt? Nu hørte vi jo, så kunne jeg fortælle om, at læringsmiljøet i Aalborg, der kan man komme op og lege, og man kan lære at coache sine medarbejdere, og man kan det ene eller andet eller tredje. I sådan et læringsrum, og man kan lære at få smidt noget teknologi af ansigtet som leder og se, hvordan fanden virker det på min krop. Ja. Hvor kan jeg lege med det her hen?
Jamen altså, der findes jo... Vi har faktisk valgt ikke at investere i teknologien, fordi der er vi håbløst bagud allerede inden vi får købt det. Så jeg vil helt klart pege på nogle af de store i Danmark, hvor man skal gå ind. Og der findes forskellige. Altså, der findes jo Dambi, der findes jo Teknologisk i Aarhus, der findes Nextech i Kolding, der findes forskellige, hvor man siger, jamen, der har de forskellige teknologier, de har kompetencer, brede kompetencer, hvor man kan komme ind i noget dialog. Så man kan komme i gang. Så det vil jeg helt klart pege på. Men som sagt, at teknologien er bare en del, hvor jeg tænker meget, at det er mange af de ting rundt om. Når vi snakker også uddannelse inden for AM, så er der et teknologispor, der er hele innovationsspor, der er designspor, der er materialespor, der er forretningsmodelspor. Og det findes i forskellige lag, så jeg ser, at det er sådan sådan et multifacet område, men meget, meget relevant, som Henrik også påpeger. Jeg tror, at Henrik laver ligesom et lejland for studerende og selv sådan, så vi kommer over og både lave lidt materialer og lidt omkring, hvordan vi kan se de her transformationer. Så vi kommer ud og lege. Laver vi så et institut, der er vi lejland institut for AM. Ja, vi gør det faktisk allerede, og det har vi gjort i stort set alle 25 år, vi har eksisteret. Vi har brugt ret så meget tid sammen med ingeniørstuderende og andre studerende, hvor vi enten kommer ud og taler med dem og leger med dem, eller de kommer på vores fabrik og leger. Fordi vi ved, at om 5 år, måske lidt længere, så er det jo dem, der sidder i virksomhederne. Så selvfølgelig gør vi det, og det er meget, meget værdifuldt, og vi kan se, at det også er noget, der virker. Så helt klart. Jeg vil sige, det er jo klart, at vi har jo miljøer til sådan noget her, og vi har sådan nogle udviklingslabs, det ved jeg tror, Kasper, du kender det også fra din tid på SDU, så vi har jo printer, vi har, men det er jo ikke sådan noget, man vil sige, at vi kan åbne op, og så lave sådan en kæmpe eventdag, men vi har dedikeret, kan man sige, forskningsmiljøer inden for det her, hvor det jo nemlig er vigtigt at få bragt virksomheder ind i en kontekst, hvor vi kan samarbejde om det her, hvor det, som Henrik også siger, og det er helt generelt, det er problemet, der er det vigtige. Det er vores operationelle, produktmæssige udfordring, det er den, vi skal fokusere på. Så skal vi nok få peget teknologierne efterfølgende. Men du har altså gengæld Ja, men det er lidt ligesom Aalborg, så har vi også et stort Industri 4.0-laboratorium, hvor vi virkelig kigger på fleksibel og integreret produktion. Altså det er virkelig det, der er vigtigt. Der prøver vi virkelig at køre vores robotfolk, software, operations og udvikling sammen i et stort mix, og vi har en helt hel produktionssystem, og det er ligesom det, der er det vigtige. Så jeg vil sige så lidt, at vi tager et Aalborg, vi tager læringsdelen. Nej, jeg tror, vi supplerer hinanden. Vi supplerer hinanden. Ja. Det, jeg ved ikke, hvad man... Men jeg ser det mere som, at man... Og vi samarbejder også. Vi har jo rigtig mange gode kollegaer i Aalborg. Og vi ved også, hvad vi har de forskellige steder. Og jeg ser det mere som en supplering. Så man kan egentlig bare sjovt, så skal man nok blive hjulpet ordentligt. Godt. Jamen, tusind tak, fordi I kom, og tak til dig, Henrik, fra Østbjerg og Venus. Jeg synes, det er kanon spændende, og som gammel ingeniør selv, så synes jeg, det er spændende, at vi kommer tilbage til lidt leje og læring. Det er nok det, som vi skal leve af i fremtiden. Det vil gå lidt til videre, så lad os slutte med disse små ord og sige tak for dig.